Sandhedens stemme forkynder de sandheder, der er behov for. Der er rigtig mange mennesker, som siger, at de kender Gud. Der er rigtig mange, der siger, at de kender Jesus. Alligevel ærer og takker de ham ikke som Gud. Men deres tanker er endt som tomhed. De er blevet formørket i deres uforstandige hjerter. Jeg håber endelig, at du har hørt de første film, jeg har lavet her om de tre engles budskaber. Dommen, det var det, vi talte om i den foregående film. Og her skal vi se lidt nærmere på dommen. Det er den dom, der jeg taler om her, det er den undersøgende dom. Det er der, hvor det bliver afgjort, om man har levet efter de anvisninger, som Jesus har givet, eller vi har levet efter de anvisninger, som der er i verden. Der er mange, der tror, at Jesus han vil stå ved deres side i dommen. Der er mange, der tror, at Jesus han vil overtage alle ens skyld, og at det lige meget, hvordan man har levet sit liv, så vil Jesus overtage det hele. Det er ikke rigtigt. Det er ikke Jesus derfor i dommen. Det er dig. Og hvis det var sådan, at Jesus han ville overtage alle de ting, vi har gjort forkert, så ville alle jo komme ind gennem porten. Så ville alle komme ind gennem døren. Men prøv en gang at se, hvad der står her i Matthæus 25. kapitel, vers 11 og 12. Der står her, at der er der nogle piger, der kommer. Det er de fem piger, som ikke har olie nok. De siger, herre, herre, luk os ind. Og hvis nu det var sådan, at Jesus han stod der ved din side i dommen og sagde, jamen ham her eller hende her, hun er god nok, bare lad hende komme ind. Så var der jo ingen grund til at komme her og spørge om at få lov til at komme indenfor. For så vil vi være sikre på at komme ind. Men det er ikke det, der står her i Guds ord. Der står der, at han, altså Jesus, han sagde, sandelig siger jeg jer. Så lægger mærke til, hvad der står her. Jeg kender jer ikke. Han kender ikke dem, det der ikke i tide har valgt at tilhøre ham. Det er sådan, at i dag, der er Jesus ved din side, og han hjælper dig alt det, du ønsker. Her er Helligånden er også til stede for, at du kan få al den hjælp til at få alt det olie og få alt det forståelse af Guds ord, som du ønsker. Men når det kommer til dommen, så er det dig og dig alene, der står foran Guds domstol. Du kan også se det samme i Matthæus 25. kapitel, vers 24, hvor der står, at så kom også han, der havde fået den ene talent. Der var i den her beretning her, der er der nogen, der har fået 10 talenter, nogen har fået 5, og nogen, der har fået 1 talent. Og her er en, der har fået 1 talent. Han havde ikke brugt den sådan, som han kunne have gjort. Han har ikke brugt de evner til Guds ære, som Gud havde givet ham. Han har ikke brugt den tid, som Gud havde givet ham til Guds ære. Og hvad så resulterer det så i? Det resulterer i, at her i vers 30, der blev der sagt, kast her den uduelige tjener ud i mørket udenfor. Der skal være gråd og tændeskæren. Altså denne tjener, som ikke havde brugt de evner, de muligheder, og den tid, som Gud havde givet, han blev kastet ud. Jesus stod ikke ved hans side og sagde, og det er okay, han får lov til at komme med ind alligevel. Det er ikke enhver, der siger, herre, herre, der skal komme ind. Nej, det er kun dem, der gør min himmelske fars vilje. Prøv en gang at lægge mærke til, hvad der står her. Det er ikke mig, der siger det. Det er Gud, der siger det. Det er Jesus, der siger det. Ikke enhver, der siger, herre, herre. Ikke enhver, der siger, jeg tror på dig, Jesus. Men det er den, der gør min himmelske fars vilje. Det er den måde, at vi kan se på, hvem til der følger Herren, og hvem der ikke gør det. Jesus han siger her i vers 22, der er mange, der vil sige til mig, herre, herre, har vi ikke profeteret i dit navn? Har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn? Har vi ikke gjort mange mægtige gerninger i dit navn? Og de vil henvise til alle de helbredelser, de har foretaget. Alt det gode, de har gjort, og alt det, som de mener, at de har været så hellige og så gode. Men Jesus han siger noget helt andet til dem. Han siger her, I begår lovbrud. Prøv en gang at se Matthæus 7. kapitel, vers 23. Og der vil jeg sige til dem,
Det er Jesus, der siger det. Det er ikke mig. Jeg har aldrig kendt jer. Læg mærke til det. Jeg har aldrig kendt jer, siger han. Bort fra mig, og så læg mærke til, hvad der står. I, som begår lovbrud. Hvordan begår de lovbrud? Jo, det gør de ved at sige, at de har fulgt Jesus, men de har fulgt verden. Det er den måde, de begår lovbrud på. De følger ikke de anvisninger, som Gud har givet dem. Denne engel her, den første engel, som der er omtalt her i 14. kapitel, vers 6 og 7, den har også et andet budskab. Ikke bare, at den fortæller, at der kommer en dom. Den siger også, at vi skal tilbede ham, som har skabt himlen og jorden og havet og kilderne. Skabelsen er en af de ting, som næsten ingen kristne trosamfund tror på. De aller fleste kristne trosamfund, de har antaget en udviklingslære. De tror ikke på skabelsen således, som den er gengivet i Guds ord. At Gud han skabte jorden i 6 dage, og den 7. dag hvilede han. De har antaget en lære, til der er i direkte modstrid med skabelsesberetningen. Skabelsen kan vi læse om i 1. Mosebog, de første kapitler. Og her står der, at Gud han skabte himlen og jorden. Skabelsen kan vi også læse om i 2. Mosebog, det 20. kapitel, vers 11. I 6 dage skabte Herren himlen og jorden. Det var det, jeg sagde før. 6 dage skabte Herren himlen og jorden. Og havet og alt, hvad der er i den. På den 7. dag hvilede han. Det var ikke en skabelse, der var kun for jøderne. Det var en skabelse, der var for alle mennesker. Det var en skabelse, der står den dag i dag. Skabelsen kan vi også læse om i Salme 33, vers 9. Der får vi mere at vide om, hvordan det foregik, hvordan Gud han gjorde det. Han talte, og så skete det. Han befalede, og så stod det der. Det var den måde, Gud han skabte det på. Gud han skabte også mennesket. Mennesket er ikke en videre udvikling af dyret eller af et andet væsen. Nej, Gud skabte billedet, og så læg mærke til, i sit billede. Læg mærke til, i Guds billede skabte han mennesket. Som mand og kvinde skabte han dem. Jesus han døde på Golgatas kors for mennesker, ikke for dyr. Gud han døde på Golgatas kors for mennesker, som er skabt i Guds billede. Ikke for en videre udvikling af en krokodille eller en gris eller lignende.